Kanal Roskilde er taget til Musikon, den kreative bydel. Og på Penselstrøget er en af de butikker, man finder, det er en optiker, som også har sit eget brillestelsfirma. Og det, han gerne vil sende kunderne ud af døren med, det er klarsyn og optimisme. Så vi går indenfor og kigger nærmere på brillerne. Daniel, hvordan gik det til, at du uddannede dig som optiker? Hvorfor var det det fag, du valgte? Det var ikke helt mig selv, der valgte det oprindeligt. Men min kære søster, som faktisk er her i butikken lige nu, tilbød mig en sommer at komme op og arbejde i en synoptik. Og det sagde jeg ja til. Og undervejs i den sommerferie, så fandt jeg ud af, at det var egentlig meget sjovt at sælge solbriller. Det var faktisk det, jeg blev sat til derop. Og så kom min daværende chef og sagde, om jeg havde lyst til at tage en uddannelse inden for optik, så ville de gerne betale for elevpladsen. Og så sagde jeg ja. Jeg vidste ikke lige, hvad jeg ellers skulle i et par 22, tror jeg var der. Og det gjorde jeg. Og var der 4,5 år. Og så blev jeg færdig. Og hvad var det for en lærermester, du havde der? På det tidspunkt, der var det synoptik, så det var ikke så specielt en lærermester. Det var elever, der lærte elever op primært. Og så havde vi en værkstedsrolle, som var sådan en, jeg fik så det, I andre ikke kan. Men ellers så havde man en elev over sig, og den elev lærte så typisk en op på værkstedet. Men det, der så skete efterfølgende, det var, at jeg blev ringet op og spurgt, om jeg havde lyst til at komme ind på Nørrebro til en lille optiker derinde. Og der følte jeg lidt, da jeg kom derind, jeg sagde jo selvfølgelig ja, at jeg skulle starte forfra. Jeg følte, at alt, hvad jeg havde lært, skulle læres forfra. Det var alt fra at vælge stel til at reparere briller. Det var en helt anden tilgang, han havde til det. En meget, meget dygtig håndværker og en meget dygtig sælger. Som viste sig, at han var egentlig ikke uddannet optiker, for han nåede aldrig at gøre det færdigt. For han arbejdede i sin fars optikerbutik og tog uddannelsen som optiker, men undervejs i uddannelsen, så blev han ringet op. Hans far var en af de der klassiske Nørrebro-arbejdere og havde et alkoholproblem af de helt store, så han var nødt til at komme ind, mens han var i skole, så lige komme ind og hjælpe faren, som sad i baglokalet. Og på den måde, så blev han så en del af det mere og mere. Så han var ikke optiker, så vi andre var ligesom optikerne i butikken, men han kunne det hele selvfølgelig, bare uden papir. Men hvad var det vigtigste, du lærte ham? Det vigtigste, jeg aflærte fra min tid et andet sted, det var, at der er ikke noget, der hedder en regel for, hvad der klæder dig. Der er ikke noget, der hedder en regel for, hvad du skal vælge. Hvis du har lyst til at lege, så skal du have lov at lege, og han var rigtig god til at kigge på den person, der trådte ind af lokalet, og så sige, jamen, jeg har nogle idéer til dig. Og han gik ikke til værks på den måde, han sagde, du har et rombeformet ansigt, eller du har et firkantet ansigt. Han kiggede på personen og sagde, helheden af det her, hvad giver det? Og så hiver han nogle skuffer ud, og så lå der 10 forskellige eksemplarer af noget, der var lidt ramageant, eller lidt høje kindben, eller hvad han nu havde set i personen, eller en kunstnerisk type, eller... Og nogle gange sagde han, jamen, jeg giver dig lige et spark ud over kanten, hvis du har lyst til det, hvis du tør. Og så endte de med 3 valg, hvor han havde taget de 3 af dem, typisk. Og så måtte de selv vælge ud fra det. Og han kunne være så streng, så han sagde, hvis de pegede på en, de sagde, jeg vil have den her. Og han ikke mente, det klædte dem, så sagde han, det får du simpelthen ikke lov til. Og der kunne de så have nogle diskussioner, der var lidt bizarre. Men det var der, jeg fik respekten for, han sælger ikke noget, som han ikke kan stå inden for. Og det kunne jeg rigtig godt lide, at han turde sige sandheden. Og det oplever de fleste ikke, hvis man rammer plet første gang, at jeg hiver noget ned, som klæder dig, så oplever man ikke den der kritiske holdning, man har til det. Men den har jeg oplevet rigtig mange gange hos ham, hvor han bare sagde, det skal du ikke gøre. Så bliver det ikke hos mig, siger han så, ikke? Og det har taget med mig. Det jeg gør nu, det er, at jeg måler, hvor langt der er mellem dine pupiller. Og så sætter vi glassets centrum samme sted. Så den her sætter op på din næse, og den her op på din pande, og så kigger du ind på den grønne prik. Det var det. Der er en cirka lige lang til begge sider. Det var meget heldigt. Det var meget heldigt.
Så gør vi det, at vi scanner stallet nu. Så skal vi lige have de gamle glas ud. Sjov. Op i denne her. Kan du mærke, når en kunde går ud af døren, om vedkommende er tilfreds? Det vil jeg mene, ja. Det vil jeg mene, efterhånden kan jeg godt. Men man kan også godt, man kan blive tilfreds på mange måder, men man kan blive tilfreds, hvis man har gjort en god handel. Men man kan også blive tilfreds, hvis man har fået lidt mere med end forventet. Og sidstnævnt, det er faktisk det, jeg prøver at arbejde mest med. Handlen må gerne være sjov, og må gerne handle løs, men jeg vil ikke lokke nogen hertil på et tilbud. Det skal ikke være derfor, de kommer. Folk skal komme ind, fordi de er nysgerrige på det, jeg har, på det, jeg kan, og på det, som de ikke har oplevet før. Og hvis de har fået en pakke med derfra, så kan man godt mærke, at de har fået noget ekstra. Og en på opleveren, det kan også være noget ekstra. Eller de har fået en ærlig mening. Så ja, det synes jeg godt, jeg kan. Man kan også godt mærke, hvis det er gået galt. Det er man så ikke i tvivl om. Og så må man gøre sig umage med at følge op på den kunde, hvis man havde et eller andet. Jeg synes, der var et eller andet. Så må man ringe til dem og spørge, om alt er okay. Og så har man jo som regel ret. Man kan jo godt mærke stemningen. Selvom der ikke bliver sagt noget, så tuller det ud, og så er det godt, man lige fik ringet til dem. Så ja, det synes jeg godt. Og hvad er det så, du lægger vægt på? Altså, hvad er det for nogle typer af briller, du sælger? Altså, min interesse er blevet til gamle briller. Det kan være mormors gamle briller, eller det kan være dine egne gamle briller, som jeg synes, der er noget fedt i at sætte dem i stand. Altså, hvad med dem, du har på, for eksempel? Hvad er historien med dem? Jamen, de er ikke gamle, desværre. Men historien er, at et New Yorker hip-hop gruppe, der hedder Run DMC, de gik med det her mærke, og de har jo inspireret en hel kultur fra Europa. Hip-hop-kulturen herover er jo meget inspireret af det første, de har hørt på bånd i USA, og Run DMC var bare en af dem, som blev for mange ikoniske her i Europa. Og derfor så fik Casal som mærke hedder, og det fik jo sådan en total gudestatus som brillemærke, at hvis man skulle være noget inden for hiphoppen, så skulle du i hvert fald have noget Casal. Så det var faktisk det, der var årsagen til, at jeg tog det ind som et nyere mærke, at det havde noget historik, som var sjov at dykke ned i. Og sådan har jeg egentlig valgt alle de nye mærker, jeg har. Jeg har også nogle mærker heroppe, som også er nye, men som alle sammen er inspireret af noget gammelt, men tager det ind i nutiden, og så på den måde også hybrid ind i fremtiden, fordi hvad er det næste bliver? Og der synes jeg, at jeg har fundet nogle mærker, som tør tage det der skridt, hvad det næste bliver. Men ellers så er med passion, det er faktisk det gamle. Men det kan også være forklædt i noget nyt. Men er det noget med, at man også kan komme med sine gamle brilleglas eller brillestil? Glassene er jeg ikke så interesseret i, men stællene er jeg interesseret i. Glassene er det som regel dem, der trænger til udskiftning. Men gamle stæl, som ligger i skuffen, det kan være et brillestæl, man går med, eller går som almindelig brille, eller en solbrille, som har fået nogle knops, og det gør de. Så vil de fleste kassere brillen, hvis den er blevet ridset i glassene. Men det prøver vi så at gøre op med, og bare sige, kom ind og få skiftet glassene, og så kan din solbrille faktisk 1-2 sæsoner mere. Og mange gange kan vi også polere stallet, så det bliver pænere, og så det ser nyt ud igen. Og i hvert fald ikke slidt. Så det synes jeg, der er god ræson i hvert fald. Så det vil sige, det skal være bæredygtigt, noget af det? Altså bæredygtighedsbegrebet, det var faktisk noget, jeg først lærte om, efter jeg var startet med at lave egen forretning. For jeg startede egentlig med at importere en masse brilleglas. Og det hedder mit hovedfirma faktisk, Brilleglas nu. Konceptet var, at man skulle komme ind fra gaden og bare få skiftet glasene, og så skulle man gå ud af døren igen. Så sådan en hurtig ekspedition. Men på grund af, at der ikke var så meget salg i at sælge brilleglas, så blev det sjovt for mig at hive nogle stel ind, jeg kunne sætte dem i. Jeg havde også solbrilleglas på det tidspunkt. Så satte jeg dem i nogle gamle stel, og så startede det på Instagram med gamle stel, der blev shined op til nyt. Og der kom bæredygtighedsbegrebet ind fra siden, at der var nogen, der syntes, at sjovt, man kunne upcycle gammelt til nyt. Og lige pludselig så faldt det bare ned i et hak,
hvor alle ligesom var på vej hen. Bæredygtighed, genbrug, upcycling, hele det der univers, det blev ret stort. Og det kom også til at handle meget om det for mig, indtil sådan, lige omkring nu, hvor det er dejligt at have det med, men man kan heller ikke bruge det hele tiden. Det er også lidt en klods om benet, at det hele tiden skal være bæredygtigt, for det er det ikke altid. Men man kan godt arbejde med det. Man kan arbejde med, at folk gør sin egen solbrille bæredygtig ved at give den en tur mere. Men man er også nødt til nogle gange at tage noget nyt, fordi det kan ikke blive låst af bæredygtighed. Og der kunne jeg mærke, at jeg var på vej hen i noget, som det var egentlig ikke mig, der var drevet af bæredygtighed, men det var bæredygtighed, der drev mig lidt hen ad vejen, og så måtte jeg lige gøre op med det. Jeg elsker bæredygtighed, men ikke kun. Så jeg køber B-grade linser, som bliver monteret i nye sted. Så det er bare henlagt på et stort lager. Nu er de leveret til kunden, og så bliver de bare lagt over. Og hvis ikke der bliver solgt nogen af dem, så bliver de smidt ud til sidst. Men det her er den samme model, bare med vidt forskellige farver glas. Og det gør, at man kan købe den samme brille 10 mennesker, men se meget forskellige ud. I stedet for, at hver person skal have sin helt egen facon og starte helt forfra, så kan man bare se, er der en glasfarve, der egentlig gør forskellen. Og det er der faktisk ret ofte. Hvad er så mest populært? Er der en bestemt farve? Som... Blå har overrasket mig. Det er ret populært faktisk, som en af de der lidt lysere farver. Men pink og lyserød ferskenfarve, den her har jeg også lavet nogle stykker af her i år. Den gule farve er blevet populær, fordi der er meget fokus på blue block glas. Den gør ikke nogen forskel i den forstand i forhold til blue block. Det er bare så, der føles som om, der sker noget. Men det er en populær farve. Og så er der tit og ofte de farver, jeg anbefaler folk at tage, det er de grågrønne nuancer, som er mest troværdige i farven. Den anbefaler jeg langt de fleste gange til trafik. Altså til folk, der bruger den til bilkørsel. Eller til piloter. Alle piloter flyver også oftest med G15. Hvad var så det, der gjorde, at du tog springet fra at have virksomhed derhjemme til at rykke herud til musikeren? Der var flere faktorer, der gjorde, at jeg valgte min privatadresse ikke skulle være min virksomhedsadresse. Og den primære årsag er faktisk, når man er alene derhjemme, eller du arbejder i eget hjem, så er det svært at skelne fritid fra arbejde. Det er svært at mærke, hvornår gør jeg det ene, hvornår gør jeg det andet. Min familie kunne heller ikke helt navigere i, har vi fri nu med dig, far, eller er du på arbejde? Og jeg kunne godt have tilbudt en kunde at komme klokken 8, fordi jeg var jo her i min egen adresse. Så kom bare klokken 8, og så sad jeg og spiste lidt hurtigt. Det kunne ens familie jo sagtens mærke, at man ikke er til stede. Så savnet af følelsen af at gå på arbejde, følelsen af at have kollegaer, fordi at være alene om tingene, det, så drifter man ikke. Så går man meget nemt i sådan en ja, hvad skal man kalde det, en stampe, hvor der ikke sker så meget. Og så følelsen af, at jeg kunne lade mig op til at gå på arbejde, og så lade mig af, eller lade mig op til at komme hjem. Der manglede nogle skift i mit liv. Jeg synes, det blev ret ensformigt. Og jeg synes også, at jeg manglede nogle strøgkunder. Ikke at jeg ikke var i vækst. Jeg var i vækst sådan rent omsætningsmæssigt, men jeg kunne også godt tænke mig, at jeg blev set noget mere, fordi jeg skulle virkelig, virkelig kæmpe med de sociale medier og se mig hele tiden. Og jeg har egentlig ikke lyst til, at det skal være se mig. I skal se, hvad jeg laver. Jeg har mere lyst til, at det var sådan mund til mund, at nogen har hørt, at der var et eller andet sted, man kunne gøre sådan og sådan. Sådan kan jeg bedre lide det i hvert fald, fordi så altså knokler man på sin telefon, men man har ikke gjort det, man var bedst til. Så har jeg bare øvet mig i at blive bedre til sociale medier, og det trides jeg ikke så super godt med. En lille pæl ind, og så mærker den, hvor krum det er. Så glasset passer til, og nu, når den har kørt den her runde, så ved den også, hvor langt der er mellem de to glas. Og hvordan er det så at have en butik her på Penselstrøget? Lige ved siden af Rockmuseet i hjertet af musikeren? Det er jeg synes, det er en kæmpe gave. Det er virkelig en gave at se Roskilde på den her måde. Jeg vidste ikke, musikeren fandtes. Jeg boede i Roskilde,
da jeg var lille, så har jeg boet i København, og så har jeg flyttet tilbage, men jeg har aldrig rigtig oplevet det her område før. Og sådan lidt ved et tilfælde hørte jeg om det, jeg synes, det stod meget ofte i avisen, der stod noget om Musicon, og så tænkte jeg, jeg må altså lige ud og kigge, hvad det er for noget. Og så gik jeg en tur ned den her containerstribe, og vidste, at hvis jeg skulle noget, så skulle jeg ligge her. Og så spurgte jeg lidt forsigtigt rundt omkring, hvad huslejen var, og så sagde jeg, så kunne jeg egentlig godt tænke mig at blive skrevet op. Ah, det kunne jeg så ikke, for der var venteliste og det ene og det andet. Og så glemte jeg alt om det. Indtil november sidste år, tror jeg, så fik jeg et opkald, at nu var der et lokale, der var ved at blive ledig. Og så sagde jeg bare ja. Og der lander jo simpelthen i lommen, eller i hjertet af det, med god kaffe og god mad ved siden af. Jeg synes bare, der er en stemning her, som jeg ikke har oplevet i Roskilde. Jeg har heller ikke rigtig sådan oplevet nogen steder i de andre bycentre, at folk slapper af. Men det synes jeg, de gør her. Jeg synes både, de slapper af, og jeg synes, de kommer ud for at opleve, og jeg synes, de kommer ud for at være kulturelle og for at dyrke sport og bare være sammen. Og det savner jeg i de andre byrum, der er, fordi jeg har ikke noget at kritisere Ros Torv for eller By Midten. Ja, der er masser af kultur og liv dernede, men jeg synes ikke, det er så afslappende. Og det synes jeg, det her område virkelig kan. Så er det sådan et åndehul midt i det hele? Ja. Jeg føler lidt, jeg er på Refshaleøen eller sådan en mini-København. Samtidig med, at der virkelig også er byggeri. Der sker noget liv herude. Og det er jo klart, det fortsætter ikke med at blive ved med at bygge op. Og heldigvis for det, så kan vi få noget ro, og der kommer nogle tilflyttere til. Så jeg glæder mig også til at se, hvad det bliver for et område, når der nu er så mange byggerier, der står færdigt. Så bliver det ikke ligesom, vi har det nu. Og jeg tror ikke, der er nogen, der kan gætte, hvordan det bliver. Men der kommer, jeg har hørt nogen sige, der kommer til at være ca. 5.000 personer på daglig basis i det område, der hedder Musicon, hver dag. Og der er vi jo langt fra lige nu, men vi er på vej. Så jeg glæder mig ret meget til det færdige produkt. Det er sådan lidt at købe ind på et projekt. Udover butikken her, så har du jo fortalt, at du har jo også leveret briller til nogle forskellige tv-serier. Ja. Hvordan er det gået til? Inden i København, hvor jeg var, der var vi i sådan en lille nichebutik, som også havde nogle vintage-briller derinde. Og de havde muligheden for at levere, eller de kendte netværket af de her stylister, som arbejder rundt omkring Centropa Film og Danmarks Radio. Og ejeren Erik, hans kone arbejdede for Danmarks Radio også, så hun kendte jo også mange af de her folk. Og de skifter jo fra den ene produktion til den anden. Så dem kendte jeg lidt til, de der folk, og vidste, at hvis du skal være med i noget, der har noget med film at gøre, så skal du ikke have fat i skuespillerne. De ved ikke så meget, hvad der sker, men du skal have fat i stylisten. Og stylisten, de ved noget om sminken og make-up'en og rekvisitterne og det hele. Så dem lærte jeg så godt at kende derinde. Og da jeg så startede mit eget, så tilbød jeg så nogle få af dem at kunne lave nogle af de her ting, som jeg vidste, de havde brug for. Og så endte det med, at jeg fik en fod inden for til badehotellet. Blandt andet og sygeplejeskolen. Og det synes jeg bare er fantastisk. Altså, det er bare en sjov proces. Det er sjovt at være i fasen, hvor du skal sige, at den her karakter er så og så gammel, skal spille i den her tidsalder, og har du nogle briller, der passer til det? Og hvis det for eksempel er en skrap afdelingssygeplejerske, hvad for nogle briller skal man så vælge til sådan en rolle? Det nemme ved sygeplejeskolen for eksempel, det var, at det foregik i en tid, hvor der kun var en 4-5 fasoner tilgængelige på brillemarkedet, så det var nemt at sige, at det skulle bare være en, der var en lille smule til den spidse side. Fordi det fandtes heldigvis dengang noget, der var lidt spidst. Frøken Skrap. Ja, præcis. Og der er mange, der refererer til den fasong i dag, som en skrap lærerindebrille, eller en skrap bibliotekar, eller et eller andet. Fordi man refererer til noget, man har set i film, eller selv oplevet måske. Og det gør faktisk i dag, at den fasong er rigtig svær at sælge, fordi mange associerer til noget, der er hårdt og skarpt. Men det er faktisk en ekstrem feminin facon med lidt vip på og lidt svej. Og hvad så med badehotellet? Der er der jo sådan nogle joviale mænd. Og, er det så en anden slags briller, de skal have på? Man skal faktisk et lag dybere ned. Man skal faktisk mere tænke på, hvor kommer de fra? Hvilket samfundslag havde de råd til briller?
alle sådan nogle aspekter er med i, når man vælger til de her karakterer. Men ofte i 40'erne i Danmark, så har det været sådan nogle runde briller. Og heldigvis skal man ikke tænke så meget, for der er ikke så stort udvalg, og det er også svært at finde de briller, som er intakte, som ser pæne ud. De skal jo ikke fremstå som nogen, der er 60-70 år gamle. De skal faktisk fremstå som nogen, der er 5-10 år gamle. Og måske er de gået i arv, for det skete også tit dengang, at det var en ting for de få, men den kunne godt have været gået i arv. Så vi leger lidt med tanken om karakteren, og der er blandt andet en tysk soldat, for eksempel, der skal have en brille på. Og det er også en rund brille, fordi det er sådan en helt standard fra alt, hvad der hedder hæren. De har bare været runde, så det var ret nemt at finde til ham. Men det er der så også en af karaktererne i sæson 7, der har runde briller. Så er der også en, der har en monokel. Det er også en, der skulle passe til hans outfit med vest, og han har jo så haft råd til at give lidt mere, så han har fået et eller andet fint ting, han kunne bruge. Men vi har ikke brugt briller så meget dengang, som vi gør i dag. Så det har også været noget med, at brillerne har ligget forskellige steder. Der tænker vi nogle gange, eller vi slås nogle gange, jeg slås med dem, der kommer med idéerne, og så siger jeg, men har I tænkt over, hvis det er noget, du skal læse, eller en læsebrille, så skal den nok bare ligge på skrivebordet, fordi du gik jo ikke rundt og læste, som vi gør i dag. Du går ikke rundt med din telefon og læser. Du satte dig simpelthen ved dit skrivebord og læste, så brillen har angiveligt ligget der. Og først meget senere kommer den til at hænge i skjortelommen og med rundt omkring. Så det er faktisk det er en sjov proces. Og hvis man nu ikke har lagt så meget mærke til brillerne i de der tv-serier, så er det vel også fordi, at opgaven er lykkedes med, at det bare falder ind i stilen? Det håber jeg. Det håber jeg, fordi jamen, der er refleksbehandlinger, som vi bruger i dag, som gør, at man ikke kan se reflekserne i glasset. Dem kan man faktisk godt se på tv alligevel, og det er lidt irriterende. Altså, hvis man lige får vinklet noget karakteren på en særlig måde, så ser du lige pludselig, jeg kunne for eksempel vinkle, så man kunne se kamera, kvinden og dig i min glas. Og det er bare noget skidt at have med på tv. Altså nogle gange så arbejder jeg med at vinkle brillen nedad, for så kommer refleksen til at pege den her vej. Og så er det kun i bestemte bevægelser, man skal være varsom. Men alle de ting, du sidder og filmer og tænker, nu var den der. Skuespillet var godt, du glemmer jo, at du har briller på. Og så sidder man så bagefter med efterredigeringen, og lige pludselig så kan du se, hov, vi kan se alt, hvad der foregår i baggrunden af de her briller, så skal de sidde og klippe og fjerne. Det tager for lang tid. Så vi har faktisk fået udviklet sådan nogle glas, som er tæt på usynlige. Så der er glas i, men du kan næsten ikke se refleksen i dem. Og det er udelukkende til tv-brug. Hvad så, når man kommer i den alder, hvor man har et par briller, når man kører bil, og et andet par briller, når man læser? Og anbefaler du så, at man har sådan nogle briller med flydende overgang, eller er det bedre med nogle forskellige slags briller? Det er altid sjovt med flere briller at skifte mellem, så man har flere udtryk. Men den nemmeste løsning, det er kun at have et par. Briller er nemmest, hvis man har færrest af dem, fordi man skal ikke tænke over det. Man tænker utrolig meget over, hvor er brillerne, hvis det er en læsebrille. Så skal man hele tiden hive den frem, og hver gang du gør noget, hvor er de læsebriller? Så der går rigtig meget tankevirksomhed og ressourcer på at bruge tid på at finde de her briller. Og det fylder meget i ens liv. Og dem, der så konverterer til glidende overgang, eller en bifokal, der også indeholder to funktioner, de tænker meget mindre over det. De tager den på om morgenen, og så går de med den til det aften. Og så tænker de lidt over, og nogle gange så gør den ondt, så går de ned og får løst det, og så går de væk igen. Men jeg vil klart anbefale, for tankevirksomhedens skyld, og for bare at give sig hen til at kunne udtrykke sig med noget, gør det der. Få glidende overgang og få nogle sjove briller, der giver noget fedt. Og så fortæller man maskinen, hvad det er for en materiale glas, man har gang i. Ja. Og hvilken type glas. Enkeltstyrke eller flerstyrke. Materialet og glassene. Materialet og stellet. Og så skal vi have målt tingene op. Og nu er der nogle meget glatte overflader. Det er sådan en nanotech coating, så de er meget nemmere at holde rene. Nå, det var da dejligt. Men det gør, at de er meget glatte i overfladen, så jeg skal lige have sådan noget ekstra tape på, så de ikke skrider for mig.
Og det påvirker ikke codingen? Nej. Så gør den resten. Hvis du kører din tommelfinger ned. Ja. Den er meget skarp. Ja. Og det kan give nogle skår i glasset, hvis ikke man fjerner det. Så det gør vi lige herover. Så er vi kommet til selve monteringen af glasene. Så varmer vi stellet, så det bliver lidt blødt. Og lige med dem her, der er jo en LP på forsiden. Ja. Den er ikke så glad for at blive trykket. Nej. Så der moser vi fra bagsiden i stedet for. Så kan man altid mærke, hvis man har lidt vand på hænderne. Det er sådan mit pejlemærke. Så når mine fingre er tørre, så ved jeg, at nu har den fået så lang tid, så den skal op. Godt til. Den må ikke sidde og dreje rundt, og det er jo også en lidt rund facon, du har valgt, ikke? Ja, beklager. Ja. Heldigvis er der sådan et styrehjørne, kalder jeg det. Ja. Et hjørne, hvor den ligesom bliver i facon. Og det vil også typisk være der, man satte den ind først, eller hvad? Ja, de spidseste områder af brillen først. Ja. De bløde hjørner, der skal man ligesom tvinge stellet rundt. Det er svært at krænge noget hårdt materiale rundt om et skarpt hjørne. Ja. Det skal knirke som et skib, så virker det. Så er vi der. Er du klar? Ja, jeg er så klar. Fedt. Ja, og der er heller ikke noget, der sådan generer, når man er... Ja! Fedt, man. Fedt. Hvornår oplever du, at du har en rigtig god arbejdsdag, så du sådan nærmest sådan sprudlende, når du går hjem? Hvis jeg har travlt. Jeg elsker at have travlt. Jeg elsker at have mange bolde i luften og have flere kunder på en gang. Det kan også være min akillescene. Lige så meget som jeg elsker det, lige så mange fejl kan der opstå, hvis det er, at man har 10 kunder på et kort tidsrum. Så husker man jo ikke den enkelte, og de forskellige aftaler kan gå i glemmebogen. Men jeg har haft nogle dage herude, hvor jeg har stået alene en lørdag, hvor jeg har haft kø. Altså der har siddet 3-4 mennesker i kø af gang, og det har stået på 3 timer. Og så har jeg bare tænkt, så var det det hele værd. Men det kunne også være et tidspunkt, hvor man så skulle ansætte en, eller have en ekstra hånd på. Det er nok det, der er. Men det peger i den rigtige retning, og jeg synes bare, det er tilfredsstillende. Det er tilfredsstillende, når folk synes, at ideen er fed, og køber ind på det. Så det gør mig rigtig glad. Kan du anbefale andre, hvis man har sådan en mindre virksomhed, og så flytte herud? Altså, er der nogle brancher, der mangler her på Penselstrøget? På Music? Nej, på Penselstrøget. Altså, man kan sige, at Penselstrøget lider en lille bitte smule af pladsmangel, fordi kommunen har kun udstukket så mange lejemål. Men der kommer jævnligt et lejemål ledigt. Men i forhold til, hvor mange små erhvervslejemål, der kommer til på den anden side, altså Rabalderstrædet, det er jo... Der kommer i hvert fald 50 tomme lokaler. Når det nye erhvervshus kommer? Ja. Og også de andre, alle de her ejerlejligheder, der bliver bygget, så nede i stueplanet kommer der også erhverv i dem. Og lige nu, der bliver der gjort et stykke arbejde for at tale med bygherrerne om at få castet de rigtige butikker herud til. Fordi det ikke bare handler om at få solgt til den første og den bedste, men det handler faktisk om at skabe et område. Og så taler man så med bygherrerne og siger, jamen hvis I gør det, investerer lidt, selvom det er lidt mindre indtjening, så får I faktisk nogle lejligheder, der givetvis bliver mere attraktive, fordi der bliver sammensat noget erhverv nedunder, som er spændende, som ikke bare bliver kædeorienteret. Men jeg vil helt klart som ny selvstændig, vil jeg prøve at byde ind og sige, jeg er meget interesseret i at komme herud, kan vi finde på en trappeordning? Jeg har ikke råd til så meget lige nu, men jeg vil gerne betale på sigt, stige i husleje. Og den ordning, eller tilsvarende ordninger, er der rigtig mange, der lydhører overfor. Så jeg synes, man skal prøve kræfter med det, fordi området har et kæmpe potentiale. Ja, det er lidt svært at se, men det er faktisk udskåret fra en LP, og så lagt uden på brillen. Det er også det, der i monteringer gør det lidt ekstra svært. Det skal monteres fra den bagsiden, så ikke man beskadiger de her pladespor. Og så kan man godt se, at man har trykket på de små riller. Så det er en genbrugt LP. Ja, det er genbrugt.